koefficientreglen, og vi har fået til opgave at dividere to funktioner med hinanden. Og det gør vi ved hjælp af koefficientreglen, fordi der skal man nemlig differentiere en brøk, hvor to funktioner er divideret med hinanden. Og først så vil vi bestemme f af g af x herom. Og det har vi så her, hvor f af g det er lige med hx. Og så vil vi gerne, vi har fået de to funktioner, f og g, f det er x i anden, og g det er 3x minus 1. Og vi vil gerne bruge koefficientreglen til at bestemme f af g mærke af x. Og det gør vi ved at bruge koefficientreglen, som er h mærke af x, og det er lige med f mærke af x gange gx minus f af x gange g mærke af x over gx i anden. Og så har vi så vores to funktioner, og for at vi kan komplemente, at vi har nogle afledte funktioner her, så skal vi have differentieret funktioner heroppe. Differentiere x i anden og bruge reglerne for afledte funktioner, så vi sætter 2 år foran på n's plads, og 2 minus 1 giver bare 1, og så beholder vi bare til at være 2x. Og 3x minus 1, det differentierer vi ved at bruge den her. Fordi at en konstant 1, den forsvinder bare, den bliver til 0. Og så x'et, det forsvinder også bare, fordi så har vi 3 til at stå tilbage. Og så er det bare med at indsætte alle de funktioner og afledte funktioner, når vi får de koefficientreglen. Så det bliver mærke af x er lige med, så er det 2x gange 3x minus 1, så det er også parentes, og det er gange x i anden, minus x i anden, og det ganger vi så med 3, og det står så også i parentes. Og det er over, skal vi se, 3x minus 1, og det står i anden. Og så vil vi så gange parenteserne ud, og får det til at være. Og så er vi lige med 2 gange x gange 2x gange 3x. Det var lige med 6x i anden, og 2x gange minus 1, det var minus 2x. Og så har vi herovre en gang med hinanden, og så er det minus 3x i anden. Og det er stadigvæk over 3x minus 1 i anden. Men så kan vi så bruge kvadratsætningen til at få parentesen væk og potensen væk. Så kommer det til at give 9x i anden minus 6x plus 1. Yes. Og så vil vi gerne bestemme f af g af 1, hvis det er, at vi kender en x-værdi. Og det gør vi egentlig bare ved at vi tager koefficienten, vi har fundet af to funktioner, og så kan vi så indsætte 1 i x'ernes værdier på x'ernes plads. Så vi siger 6 gange 1 i anden, altså h-mærke er 1, det er lige med 6 gange 1 i anden, minus 2 gange 1, minus 3 gange 1 i anden, over 9 gange 1 i anden, minus 6 gange 1, og plus 1. Og så kan vi godt se, at 6 gange 1 i anden bliver bare 6, og her har vi minus 2 og minus 3. Ja, minus 3. Så det giver egentlig bare 1, når vi har minus dem med hinanden. Og nedenunder så har vi bare det 9, og det giver så 5, og 9 minus 5 det er 4. Så har vi en fjerdedel. Så når man differentierer h-mærke af 1, så får vi en fjerdedel.